Er du klar, hvad det har taget af tid at få snakket dit lortenavn helt fra rendestenen op til fucking skyerne, mand? Kommer han til tid? Det vil jeg ikke. Tager en telefon, og man ringer? Ja, det vil jeg heller ikke. Jeg har fået tyndskid af det her. Jeg har ikke haft tyndskid i 10 år. Det lurer ud af mig hele tiden. Jeg er pisseked af det. Jeg kunne jo gjort det uden dig.